Hey, vi er med til at spille med skide. Jeg kan ikke altid se skide. Og vi er så se til at få det fedeste hold ever. Jeg kan ikke se det. Ej, til er det bedste hold ever. Få en fed video. Vi kan bare gå på det. Det er bøn. Du er bare inde på en af de der idle-søber. Ja, nemlig. Det er ikke let. Han er en nobel. Kasper laver noget mærkeligt nu, mens han går op ad trapperne. Pløk dig for hende! Nu dør du. Og nu er det Rasmus, der spiller. Han kan godt lide at spille på T. Skifte til Ram. Det kan vi bare ikke. Ram ikke være til Ram. Hold op med at synge, det lyder ikke godt. Ram idiot. Mindst jo godt, vi ikke lægger den her ud på YouTube. Måske skulle lige stoppe optagelsen af. Nej, vi skal bare lige fylde hele din computer op med GB'er. Nej, det skal vi så ikke. Jo, så der skal ikke være mere plads på, når vi er færdige med den film. Jo. Nej. Jo. Nej. Bare lige. Så får du selv lov til at rulle det. Rulle det. Jeg fjerner det. Det er ikke ret svært, du går bare ind. Ja, jeg ved godt. Vi skal først have lagt det lort derude. Det skal ikke ud på YouTube. Jeg kan godt lide den her, men jeg kan bedre lide den her. Så sætter man den bare til den her. Haha. Kopies dumme computer. Dum. Den Så er det KP, der spiller. Den lækker. Nej, så slutter jeg optagelsen. Det gør jeg lige.